Ja, Charles, du sidder og spiller på Boomtown nummer 5, og jeg kan se her, at din stat den er 77-2. Sådan går det, når man er noob, ikke? Nej, de siger, jeg cheater! Hvad er der galt i det? De har jo ret, altså. Du har jo kan se på. Se den her. Headshot, headshot, headshot igen! 3 headshot! 4! Hvor er det vildt! 4 med de. Sådan går det kraftedeme, når man er noob. Så du er ikke newbies, det er bare dig, der har kan se. Søren, du har nu siddet og campet det samme sted i 8 minutter. Der kommer aldrig nogen her, fordi jeg er så respekteret. De siger, jeg cheater. Okay. De flasher mig, men jeg bliver et flash på grund af min cheat. Der var jeg bang. Jamen Søren, altså din nakkedag, du var flasher, men din nakkedag, det var ovenikøbet en TMP, du blev skudt med der. Lotto der, Lotto! Søren, det er ikke dem, der er heldige, det er bare dig, der er dårlig. Lotto, Lotto Næs. Sådan går det kraftedeme, når man er noob. Lotto, Lotto Næs. De flasher mig, men jeg bliver et flash på grund af min cheat. Der var jeg bang. Nej, de siger, jeg cheater. Lotto, Lotto Næs. Don't leave your seats now. Popcorn everywhere. Se den her. Headshot, headshot, headshot igen. 3 headshot. 4. Kill! Stop! I want to be Er de med? a fallen ruby. Got vibration. Kan I høre, hvad jeg siger? Skriv lige ja, hvis I kan høre mig. Newbie, kan du høre mig? Don't leave your seats now. Humans everywhere. Hvor er det vildt. 4 med de. Lotto der, Lotto! Hvor er det dårligt det der, Jens? Lotto, Lotto Næs. Hallo, kan I høre mig for helvede? Svar! Lotto, Lotto Næs. Der er ingen eneste, der kan høre mig.